Jeg hedder Jesper Sommer, og jeg bor i det nordjyske i byen Aabybro sammen med min kone Mette og mine 2 sønner, Oliver og Malte. Jeg har firmaet Skyrum Pokaler, som jeg driver her fra mit hjem i Aabybro, og det er en virksomhed, hvor vi producerer pokaler og medaljer og statuetter til foreningslivet rundt omkring Danmark. Jeg har støttet Kræftens Bekæmpelse med flere arrangementer. Blandt andet har vi skabt et koncept omkring lykketrolde, hvor vi støtter Kræftens Bekæmpelse. Og via salget af designede lykketrolde, skabt af mig og af kunstnere i fællesskab, så har vi lykkedes at samle mere end 3 millioner kroner ind. Jeg hører om CareTrip på et følsomt tidspunkt, hvor min familie er i en situation, hvor vi gerne ville have haft hjælp til især min mor, der var meget syg. Hun var i en position, hvor hun var sengeliggende i utrolig lang tid. Og da jeg hører om CareTrip, så tænker jeg, hvor ærgerligt, at jeg ikke havde haft den mulighed at kunne kontakte CareTrip, da jeg gerne ville have givet min mor en mulighed for at komme ud og besøge sit barndomshjem eller noget andet. Det ville have været fantastisk. Da jeg begynder at sætte mig mere ind i, hvad CareTrip står for, så finder jeg ud af, at det er jo et utroligt stærkt koncept. Der findes jo et faguddannet personale, som og lægefagligt kan hjælpe til, hvis man er syg og har et særligt behov på en oplevelse, man gerne vil på. Og i det, jeg dykker mere ned i hele det her koncept, så går det op for mig, hvor fantastisk jeg synes, det er, og derfor så fortjener det her koncept altså bare en stor opbakning. Og det vil jeg gerne personligt, og også med min virksomhed, hvis jeg på nogen måde kan, vil jeg rigtig gerne støtte op om en fantastisk mulighed. CareTrip er et nyt koncept, som jeg mener, danskerne har behov for. Så kære netværk, altså jeg ville have ønsket, at det her koncept fra CareTrip havde fandtes, da jeg havde brug for hjælp til min familie. Så gør lige jer selv en tjeneste og gå ind på de sociale medier, caretrip.dk, og prøv at tjekke, hvad det er, de kan gøre for jer. Det er måske ikke kun for dig privat, det kan jo også være igennem en virksomhed eller over for personaler, hvor man har brug for at gøre noget helt ekstra i en ekstraordinær situation.